Det her, det er et af de mest ambitiøse projekter. Vi forventer at testflyve persondroner i luftrummet over Danmark. 150 grader, 7 knop, var det korrekt? Det er korrekt. Projektet ledes af Dronecentret på SDU. Formålet er at udvikle fuldautomatiske droner til de danske hospitaler, der hurtigt og billigt og bæredygtigt kan transportere blodprøver og medicin rundt, og på sigt også speciallæger i enmandsdroner. Fordelen med sundhedsdroner er, at vi kan skabe en hurtigere og bedre logistik i den danske sundhedssektor. Og når vi kan det, så har lægerne i mange tilfælde mulighed for at give en hurtigere og dermed bedre behandling til patienterne. I projektet arbejder vi med to typer droner. Den ene type er multirotordronen, som I ser her. Den flyver korte strækninger og let at arbejde med. Og så arbejder vi med små fastvingede droner, altså små fly, som kan lette lodret og lande lodret. Og de er rigtig gode på lange stræk, som for eksempel når vi skal flyve mellem Ærø og Svendborg og Svendborg og Odense. Med i projektet er Odense Universitetshospital og flere kommercielle partnere, som for eksempel Falck og Holo. I den første testperiode vil man flyve til og fra Ærø og sygehusene på Fyn. Der er to store udfordringer. Dels skal sundhedsdronerne skabe værdi i sundhedssektoren, og dels er dronerne endnu ikke klar til at flyve over Danmark. For at sundhedsdronerne kan flyve, så skal de kunne flyve sikkert, og de skal samtidig overholde love og regler. Eksempler på, hvad vi arbejder med, er faldskærmssystemet til dronen, sådan at hvis der opstår en teknisk fejl, jamen så vil den stoppe alle motorer og falde ned i en faldskærm. Vi arbejder også tæt sammen med de danske myndigheder, som Trafik-, Bygge- og Boligstyrelsen og Naviair, som styrer vores luftrum, om at sikre, at sundhedsdronerne ikke kommer i konflikt med almindelig bemandet luftfart. Den sidste store udfordring i projektet er, at vi gerne vil transportere højt specialiserede læger rundt mellem sygehuse, for på den måde at spare på deres ressourcer. Det kræver, at vi har passagerdroner, der kan flyve mellem sygehusene, og det er bestemt ikke helt let. Men vi forventer, at vi flyver test med passagerdroner i Danmark.